Halløj, og velkommen til Episk Games med Kønne, Bimse og Fondok. Eller først, for der kunne mig og Fondok til Jørgen og Bimse lidt efter. Jeg blev simpelthen skamet. Jeg ved ikke, om det er en ny bug, eller hvad fanden det var. Men jeg kørte ind i agency, i en båd, ramte en mur og døde. Sådan insta. Og det var ikke noget med, at jeg blev nok, jeg blev helt død, så de skulle til at tage min reboot card og reboot mig. Og jeg ved ikke, hvad fanden der skete. Jeg har set optagelsen igennem, jeg forstår stadig ikke, hvad der sker. Det kan være, I har nogle idéer omkring det. Jeg føler mig skammet, også om jeg kommer i live igen og sådan ting, men hey, jeg mangler en clickbait titel, så why not? Ja, det var hyggeligt. Vi er begge, eller alle sammen lidt enige om, at squats det er sjovt, men der er for mange AI's. Jeg ved ikke, hvorfor de har følt, at der skal være de der AI-squats. Fordi der er jo spillere nok, så der kan godt bare alle sammen komme ind i en lobby, så kan man både med gode hold og dårlige hold. Det er fint nok, men det er lidt træls, når mange af dem nakker, det er bare sådan nogle AI's. Man kan rigtig regne med, hvor mange kills man egentlig får, fordi hvis nu halvdelen er med AI's alligevel, så er det sådan lidt irrelevant. I don't know. Ja. Men i hvert fald, det var nogle hyggelige games alligevel, så det får jeg nogle clips af her. Med Rainbow Challenge. Ja. Vi spillede tre games, og vi vandt alle tre. Ja. Jeg spillede også duo med en veninde, vi fik 6 wins i streg. Holy shit. Så det er ikke svært. Nej. Men det er også sjovt, det minder om det gamle Fortnite, fordi det der med, man, altså så er der en tilbage, og så løber rundt, og så er der en chance for, at han dør i stormen, og der er en chance for, at han sidder i en busk, og der er en chance for, at han sidder og gemmer sig ind i et hus. Det er hyggeligt. Jamen, også bare, så kan man, altså i videoer, det er bare meget mere content friendly, fordi at, ja, så kan man jo tage, altså så for eksempel, hvis nu er det en ikke særlig god spiller der til sidst, ja. Så kan man jo give ham winnet, for eksempel. Fordi at man har fået en masse wins den dag, så har man lyst til at give winnet. Ja, true. Jeg har ikke spillet i dag, så jeg er nok rost. Jeg spillede lidt før i dag, men det gør meget. Der er sikkert en challenge, gør det ikke? Det er da ikke kommet i dag. Ikke nogen nye, ja. I hvert fald ikke. Du er da også kommet i level 100. Ja. Hvad fanden? Der er en lame derovre eller så jeg kan lige markere den. Jeg kan ikke se den på min egen glider. Det er jo sådan AI, det der. Og ham der, er det også en AI? Det er også en AI. Han gemmer sig bag en bil. Jeg kan ikke ramme ham. Det er også en AI. En der, han gemmer sig bag træet. Ja, han er nok. Så er okay. Der en som... Nul! Ja, han er slet ikke blevet skudt. Nice. Jeg har 6 skud tilbage. Har Saki nogensinde vist det der mega smart trick, man kan lave herovre? Nej. Prøv at stille dig herinde. Prøv at stille dig herovre. Nej. Nej. Jeg falder ikke for den. Jamen prøv at se for den nok. Der er jeg skud. Ja, det... Ja, det har jeg fået vist før. Okay. Jeg ved ikke lige... Ja, det var en AI. Det er jo det her nok også. Ja, det kunne du godt meget udlære. Så fik jeg da lidt skud. Jeg løber herovre. Det var ikke ham. Kom op, han er skaldet. Han er... Nå. Wow. Ikke nok. Nice. Fed. Nice. Heavy sniper! My favorite weapon! Hvor, har du mange skud nu? Nej, det har jeg ikke. For satan. Der er nogen oppe på bakken her. Det er nok også lidt. Jeg kan ikke finde ud af snipe AI's. De går så mærkeligt. Ja. Wait, hvordan rammer det der? Det var måske ikke en AI, det her. Bare... Der er stadigvæk en derinde. Så de der tal der, de bliver bare siddende på min skærm. Ja, yeah, ja. Yeah. Der står plus 8 ved mig. Jeg fjerner 8'er. På en skala fra 1 til 8, så er jeg faktisk bare... Jeg er bare god. Dårligste. Jeg er faktisk bare dejlig, ja. Fordi 1'eren er bedst. Det er kun top i golf. Top 1, ikke? Det er kun i golf, tror jeg. At det gælder om at have den laveste score. Nej, det gør det da også i sådan... Det gør det da også i sådan en top 10 list. Top 10 most beautiful Fortnite players. Kønne is number 8. Fondok is number 1. Altså, hvis vi tager sådan en verdensranglisten, så er jeg faktisk glad for at bare være med, kan man sige. Der er en mand derovre. Det er der også. Lige derovre. Lad os tage den. Jeg sniper lige ham der. Han var en... det var lidt tavlet, var det ikke? Jamen, han var en normal spiller, tænker jeg. Mit bloom virker ikke.
Hey, nice. Jeg har ikke flere, jeg har ikke flere AR skud. Ja, jeg har lidt du for. Okay. Kom. Tak. Og Mats? Du kan få det sådan halvdelen af hvad jeg har. Det er ikke sådan vanvittigt meget. Tak, man. Vent, der kommer den her. Det er bedre end 0. Han er low. Har han nogen match til os? Ja, så lad jeg kigge. Nå, jeg glemmer da også at loot folk. Wait, der er et helt hold af. Jeg ved ikke om det er AI, der er det måske. Ja, det er det. What the fuck? Jeg bliver forgivet nogle andre. Wow! Ham med drop gun. Ja, jeg fik en RPG ind i ryggen der. Jeg fik lige en RPG i røven, mens jeg fighter mod 4 bots. Og den kom godt op, kan jeg fortælle dig. Så. Det var lidt små OP. Aldrig hørt det. Ej, skal vi blive? Kan vi gøre. Vi er ikke alene endnu. Så det eller har du startet, spillet, Bimse? Calling, I'm calling. Skibidi, bibidi, bobidi, bibidi, bobidi, bobidi. Altså, jeg kender ikke den sang, der er fundet. Men jeg kender en anden sang. Jeg spiller rollespil i den mørke skov. Og i den anledning, der har jeg også lige lavet en lille combo her. Det er mit rollespils outfit, det her, drenge. Så vi skal ud og spille rollespil. Vi skal spare det. Du har sådan en taske på. Er det der, hvor du har dit skiftetøj? Jamen, der har jeg alle mine sådan ting, man bruger til rollespil. Så vi skal til Weeping i skoven, for der spiller man rollespil. Nej, det skal vi ikke. Vi skal til... rollespil challenge. Der var ingen mennesker. Ringe, jeg har fundet en ven, der gerne vil med til rollespil. Har du? Ja. Nice, hvor er han? Han er her. Nå, det var Bimse. Han vil gerne med til rollespil, ham her. No. Bimse! Hey, det er en default. Det er en default. Kan du danse på ham, Bimse? Her, Bimse. Dans på ham. Dans på ham. Nice. Wow, toxic. Wow. Ej, jeg tror faktisk også, Bimse er lidt for toxic til at spille rollespil, hvis jeg skal lade. Go, mine minions. Vi er der skyder AIs. No. Og vi er flertal. Go, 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 go. Go, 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 go. Hvad? Jeg sagde bare, se os, og så sagde du, go, go, go. Nå, no, wow. Det er også se os, gamer. Ej, det er ikke hyggeligt. Der er folk også i sløbe, det er ikke bots. Jo, mus, eller hvad? Det er AIs. Okay, han byggede bare det, jeg skød, så tænker jeg. Men han skyder sikkert bare igen, han er jo pissefarlig. Jo, folk. Pili deserved better. Jamen, det gjorde han fandme. Han var altså en dejlig dreng. Der var en, der hed, please no kill me nu. Vi drev her den anden dag. Nå ja. Det kan jeg godt lide. Det kan have sådan et navn af en rigtig spiller. Fordi det jo virker som et navn, en spiller gerne vil have haft. Nej, jeg tror det var en rigtig spiller. Fordi han flygtede, det gør bots ikke. Kæft, det kunne være fedt arbejde at have. Bare sidde på dumme navne til Fortnite bots. Du ved godt, det er autogener, der er, ikke? Ja, jeg ved det godt. Men det kunne være sjovt stadigvæk. Okay. Spilmester Martin, where to go? Vi henter for nok. Det er vores automobil. Den, vi, der er lige tekniske problemer, så er den der. Inge, der er det jo. Det er bare da. Nu skal vi kæmpe mod den store, sorte skyggemonster. Oh, så shit. Det er en henchmand! Himmeldalen, kan du se igen? What? What? Oh my god, so bad! Jeg nakker mig... What? Hvad skete der? Bad. What the fuck? Det får jeg ikke at dele med skete. Hvad skete der? How you die? Det er det. Jeg har ikke en fjernsyn idé. Det var en meget hård mur, den der. Altså, var det båden, eller? Ja, det gør jeg kørte ind med båden ind i væggen. Og så lige på så var jeg bare helt død. Altså, jeg var ikke nok, jeg var helt død. Nå. What? Ja, det var vildt mærkeligt. Først,
Først troede jeg, du døde til en henchman. Nej, jeg døde af et eller andet. Jeg ved ikke, hvad fanden der skete. Ah. Jeg køber ind i en væg, og så døde jeg bare hjem. Det har jeg. Det er altså lidt lidt funny. Ja, det... Det skal lidt bedre unfortunate. Ja, det skal jeg lige prøve igen. Så har du sådan en titel til din video. Vi er skamet. Men der er spillere her, what? Der er et juletræ. Ja, ja, ja. Der er et juletræ. Der er sikkert våben til mig her. Der er mit af. Joink! Ej, unfortunate pussy. Der er lige det quickest joinker around. Døde instant. Udopstegn. Spørgsmålstegn, question mark. Jeg forstår stadig ikke helt. Hvor er med båden af? Er den bare gået? Nå. Jeg tror måske, du har glitchet igen. Jeg fik lige ingenting af dig, dog. Ah, spændende. Ingenting? Ind i, ind i vaulten, eller hvad? Ja. Ja, den, det ligger altså, ned under jorden. Det ligger ned under jorden. Du kan se, det er noget af det sikkert. Der er ikke der nok. Han sad og restet lidt åbent sted. Oi. Er de døde? Oh, jeg nåede skåret på en! Nej, er det rigtigt? Nice. Very funny. This is a very weird game. Nej! Nej! Kønnefald søren, Daniel. Han læser mig. Ej, den anden gang er noget. Den her gang er det så fair nok er noget. Den anden gang det er lidt skame, føler jeg. Hvorfor ligger der røg mig en loot? Er der en anden, der er død til henne? Det kan godt ske, ja. Holy shit, der var en loot. Det er den hele team, der er død. Hvorfor var der ikke så godt loot i det første game, vi spillede? Ja, det er faktisk rigtigt. Hvor manglede det loot? Det var den sidste. What? Var den sidste? Jop. Og han blev bare sniped, mand. What the fuck? What the fuck? Okay, jeg troede, der var mange tilbage. Nej, okay, fair nok. Agency! Okay. Undskyld, jeg mener bare da. Bare da. Bare da, bare da. Kom så, Bimse. Bare da, bare da. Nej. Okay. Jeg har måske, det var måske til hende. Nej, jeg har. Lidt på. Masser af liv, masser af liv. Åh, det er en bedre. What the fuck? Hvordan kom han derop? Au! What han lagde, okay. Er du gal, man, en controller-spiller? Jeg tror, han laser på universitetet. Ah, okay. Oh my god. Ja. Der er en event nu under os. Vi skal bimse med. Åh, der. Hvad sker der her? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Han er død. Vi skal op og have bimse. Ja. Åh, shit, åh, shit, åh, shit. Kom nu. Nice. We got it. Godt nok. Episk gamers. I'm in disguise. They will never see it coming. Åh, nej, jeg er så død. Jamen, dem hygger du lige med foran dig der, ikke også? Nej, og hvad er det, du laver? Jeg er reddet af Bimse. Jeg var reddet efter. Jamen, hvad med mig? Ja, jamen dig får vi også med. Jeg er jo lige undercover lige nu. Han kommer med. Hvad? Wow! Det var hygger lidt, det der. Jo, foran dig, der løber du lige lidt i vejen her. Ej! Du er da en... det er sjovt. Jeg havde kastet det ind, og så løb du ind foran. Hvorfor springer du det så i luften, når jeg er på det? Det er jo den sjove del af det, Funder. Hej. Ja, det var lidt sjovt. Ja, hej. Åh, for. Men nu dør vi. Bimse, hjælp. Vi dør nu. Det er godt lidt spændende. Vi ved ikke lige, hvad der sker, nogen af os. Ah, det er... ja. Det var måske lidt min, den der. Det er uheldigt. Ja, det var det. Ej, det er uheldigt. Det er det da. Det er sådan en chill. Skal vi tage Hawaii eller sådan noget? Fondok, det kender du jo godt svaret på, det der. Vi skal jo til Barda. Vi skal ikke til Hawaii, din tosse. Vi skal til Barda. Wait. Hallo. Det er mobning, det er. Jeg kom på. Tror du? LOL, bitch. LOL. Nej, Bimse. Nej, Bimse.
Det var fucking den på min, jo! Hvad er det for? Jeg skal ind i deres ansigter, og så skal jeg dræbe dem. Og så skal jeg klappe dem lige så stille på ryggen og sige, at de er nogle dejlige mennesker. I er nogle dejlige mennesker, men nu skal I tige stille og dø. Nemlig. Hvad i alverden skete der lige der, mand? Han one-shotter mig. Det var helt utroligt. Okay, det var ikke engang en god tag. Det var... Okay. Jeg tror, han har en sniper. Ja, jeg tror, han har en sniper, ham der. Tror du, han har en sniper? Jeg tror, han har en sniper. Ej. Au. Går nede med den. Nej! Det var til SMG, og så var det en pistol. Nå, var det en pistol? Ja, jeg skød... Nå! Hahaha! For søren, derfor den ikke lavede noget alarm. Du just give me something good. Are you actually joking me? Der var sådan en big pump i normal kiste, okay. Der er ja, det fik jeg også. jeg fik en lille pistol i en big test. Nu fik jeg en big pump, den her. Ah. What? Okay, så vi er alle sammen big pumps. Yes. Bibidi bobbidi. Han har 126. Han har 25 mere. Boom, du. Ah, nice. Ned med dig. Hvad er det noget bilfights, der vi lavede det over? Er der bilfights? Det er der da også. Ja, der. Bilfights, vi skal ind i den bilfight der. Det skal vi. Det er sten. Der tager jeg lige. Wait, what? Altså, kom nu, boys. Allora, fint. Ja, det er dig, der er ud til ham. Ja, tak. Nu går du hen og rester, du gør. Hvad står der der? Hvem sagde i gang? Jeg hentede kort, og han rester. Jeg kunne også bedre lige bimse end dig. Hallo. Bitch. Okay, det kan godt være, at jeg skulle snyde den her lille pistol nu. Men for alle interviewer, så jeg ikke kunne se, at det eneste, man nærker, det er robotter. der var vist det. Ja, folk der jo lige bygger og... Der er Krankus! Han er nok. Krank. Wow. Det var med min helt lige sniper, du sniper om. Det var det faktisk. Men jeg kan først have med min egen her. Så er det okay. Han har skørt om byen. Nej, det er ikke. Oh, what the bleep. Okay. Der er nogen, der skyder min name af. Bitch. Jeg har 1 HP. Der er nogen inde på ATC, men jeg tror, det er robotter, for de skyder mig igennem bussen. Står så stadigvæk bare derovre og sniper os. Ja. Yeah. Episk sniper fight. Episk sniper fight. Wow. Au. Jeg ramte en. Men det var i røven. Det var en henchman. Hvad nu det? Den henchman. Au, for søren. Han er død i fronten. Tak. Nu har jeg ikke mere skjold på grund af ham. Jeg får sjov at døde sådan her. Okay, jeg går med. Ingen arm 126. Det har man snipet røven lige før også. Han er ikke tilfreds. Switch er nice. Godt sniped. Mange tak. Der er en, der pusher lidt stille om at Bims. Bims, han knocker en. Det er YT Chief Place. Okay, nice. Han er en rigtig farlig spiller. En, han ramte 126. Bims, Bims hopper ham ned i hovedet på ham. Han knocker ham. Bimse, wow. Han er on fire! On fire? Simpelthen! Åh, der kommer en! Ej, han døde også! Bimse, han er... Nej, du var fremme, der sniper ham! Han stjæler killet lige foran Bimse! Lige foran ham, mand! Lige foran! Ej, du havde at se det! Der ligger floppers, hvis der er nogen, der mangler det, eller så skal vi bare videre, for der er kun 3 spillere tilbage! Og du er 3 gamere! Oh my god, Niels! Har vi nogen spil? Nej. Jeg kan... Skal jeg prøve Rock Rider, Bimse? Er klar på, at I trænger også i luften? Gør det. Ja, bare lige frem. Okay. Du skal lige herover. Hvor er det? Jeg kan ikke flyde af det. Ja. Jo, det kunne jeg sgu godt. Og jeg må også. Men jeg kommer til at springe... Åh, nej. Okay, hop. Okay, fuck. Og hop. Ja, der kan jeg ikke. Du skal lige... Stiller du lige her og se. Ej, der er nogle skyder for nok. Det bliver ikke i dag. Det er sgu lidt pisseuheldigt. Ja. Der er lige tænkt... Hvem skyder? Ja, overvist. Der er lige tekniske problemer. Jeg har ingen idé om, hvordan sidder han. Det kan vi lige tjekke. Så er måske oppe i tårnet. Han sidder sgu derinde. Det trapper ham. Ja, lad.
Jeg går ind og suicider med en RPG. Okay. Jeg fik ham. Nice. Sikke en dejlig fællestart her. Ej, hallo. Jeg spiste den faktisk. Wow, bitch. Har du fået den sidste bimse, eller? Jo, ja. Der var ikke masser, der var kun en mini. Bimse han flækker lige derovre, det skider. Jeg popper lige medkitsen, jeg kan have. Jeg er i gang med at dø til henchmen. Åh oh, nej. No. Ja, han dør til henchmen. Oh. Ja. Nej, du fik det er keyboard nice. King. Ja, noget lige at... Det var altså et episk kill, jeg lavede der, synes jeg. Ja, jeg kunne godt lide det. Jeg kunne godt lide, du kaldte den først i hvert fald. Ja, altid er det pinligt. Men når man kalder den inden, så er det okay. Det må man godt. Ja, så... Ja, det er det. Oh my god.